Login-siden er jo som info om patienten. Så kan jeg gå ind og se min sidste måling og se, når det er de her markører, den har taget. Kombinationen mellem sundheden, anatomien og fysiologien, og så teknologien. Jeg synes, det er ekstremt spændende at se, hvordan det kan koble sammen. Fordi det er ikke kun læger, der kan fikse fremtidens problemer. Vi bliver nødt til at have noget teknologi med ind i. Det samler den tekniske verden og den sundhedsvidenskabelige verden, som jeg synes er rigtig spændende. Det er rigtig relevant i forhold til de udfordringer, som den vestlige verden står overfor i øjeblikket og kommer til i større grad i fremtiden med alle de ældre mennesker, der kommer til at skulle passes og syge mennesker på hospitalerne. Og arbejdsstyrken til at passe de her mennesker bliver ikke tilsvarende stor. Så jeg synes, det er rigtig spændende at kunne være med til at udvikle de teknologier, som kan gøre, at vi kan passe de syge og de ældre på en ansvarlig måde i fremtiden også. Vi skal kigge på modelbaserede systemer, adaptive filtre og tilpasse modellerne til tidsvarierende signaler. Vi sigter mod, at de, der bliver uddannet diplomingeniører i sundhedsteknologi, vil kunne gå ud og være med til at specificere og designe og indkøbe og vedligeholde systemer til sundhedssektoren generelt. Og det er for eksempel de aktiviteter, der er i regionerne, på hospitaler, på plejecentre og i kommunalt regi også på plejecentre og i virksomheder, som beskæftiger sig med sundhedsteknologiske løsninger. Jeg sidder med nogle små softwareopgaver, men er også ude sammen med nogle teknikere og reparerer nogle af vores store scannere. Har kigget på en PET-CT og sådan noget. Jeg sidder også med et telemedicinsk projekt i øjeblikket, hvor vi har samarbejdet med Region Hovedstaden. Siemens har ikke på nuværende tidspunkt noget telemedicinsk, og det vil de gerne ind i. Og det er sådan et forprojekt til at finde ud af, kan vi lave både blodprøvetagning og blodprøveanalyse i hjemmet. Vi har jo den håndholdte model her, som står i den dokinstitution. Jeg synes, det er ekstremt spændende. Telemedicin er virkelig fremtiden, og jeg kan se, at det er der, at vi skal hen. Specielt når de snakker om supersygehus, hvor der ikke er særlig mange sengepladser og sådan noget. LMS-algoritmen, den går ind og regulerer på filterkoefficienterne. Lige i øjeblikket, der har vi medikoteknik. Der har vi haft rigtig meget signalbehandling og om filtre, FIR-filtre og IIR-filtre og sådan noget. Stemningen er efterhånden temmelig bjanket. Det går rigtig fint. Vi arbejder i grupper. Det, sådan, det primært er, at man på alle fagene, faktisk alle fagene, har en fast gruppe. Det synes jeg er en rigtig fed arbejdsmåde. Jeg troede, da jeg startede, at hardware, det var der, jeg gerne ville hen. Og så kunne jeg tage en lille smule software med i. Men har egentlig fundet ud af, at det der software, det tiltaler mig også rigtig meget. Det lyder måske mærkeligt, at man synes, det er sjovt at sidde og skrive kode og sådan noget. Men det kan faktisk være meget sjovt at sidde og skrive det, og så få det ud af det, man gerne vil. Jeg kan bedst lide medikoteknik. Det tror jeg, fordi at jeg godt kan lide noget, der er håndgribeligt på en eller anden måde. Jeg kan godt lide, at der er noget fysisk at håndtere. IT, det er sådan meget luftigt. I hvert fald i forhold til min tankegang. Godmorgen, vi skal nu i gang med vores fremlæggelse af vores gruppearbejde, som drejer sig om kommunikation. Diplomingeniøruddannelsen i sundhedsteknologi, den gives i et samarbejde imellem DCU Diplom, der ligger i Ballerup, og Professionshøjskolen Metropol på Nørrebro. 70% af uddannelsen ligger i Ballerup, og 30% ligger på Nørrebro. Jeg synes, det er et rigtig fedt sted at være. Altså, det er en helt anden skole. Vi har jo fysioterapeuter, ergoterapeuter og sygeplejersker derude, så det er nogle andre mennesker. Det er en anden dynamik, der er derude. Og det synes jeg er sjovt at prøve, den afveksling. Det gør meget for en i løbet af ugen, at man så går fra ingeniørtænkningen med alle mulige, sådan, det er meget sort og hvidt, der er et ja-nej-spot, til noget lidt mere stille og roligt. Det er sjovt at have den kombi. Nej! Jeg synes, studielivet derude er altså både i Bjellerup på DTU og så ude i Metropol. Jeg synes, det er rigtig dejligt. Det er meget afslappet, at man kan tage en øl med alle, og det er dejligt hyggeligt. Jeg synes, det er et dejligt sted at være. Jeg synes, her er et dejligt studiemiljø.